Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst. Det her det er fredagsvideoen. Det er her, jeg om fredagen lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring. Så hvis du har tid til at sy i weekenden, så får du lidt at arbejde med. I dag der skal vi se på noget tilskæring og på, hvordan du nogle gange, når du skal have klippet dit mønster ud i stoffet, er nødt til at indgå nogle kompromiser med dit stof og med dig selv. Og det kan ske, hvis du har noget stof, som du egentlig har købt til et projekt, men så finder ud af, at du gerne vil lave noget andet ud af det. Eller har noget stof, du bare har købt sådan lidt ud i det blå, fordi du har forelsket dig i det. Det sker tit for mig. Og så først finder ud af senere, hvad du egentlig skal lave af det. Og så havde det nogle gange været smart, hvis der lige var en halv meter stof mere, men det er der nogle gange ikke, der er det, der er. Så nogle gange kunne man godt være fristet til at sige, nå, så kunne jeg ikke bruge det til det. Men hvis man er villig til at indgå nogle kompromiser og til at bruge noget tid på at stå og finde ud af, hvordan kan jeg få lagt de her mønsterdele på stoffet, så kan man faktisk tit få nogle rigtig gode ting ud af det alligevel, selvom man sådan, hvis man skulle følge alle regler 100%, faktisk havde brug for noget mere stof. Og nogle gange kan det være 10 cm, man står og mangler, så kan det være nemmere, og andre gange kan det være en halv meter, man står og mangler, men det kan godt lade sig gøre alligevel at få det projekt ud af stoffet, som man nu har fundet på, man gerne vil have ud af det. Og et glimrende eksempel på det, det er den kjole, jeg har på her, som er et af vores designs fra flagermuskurset. Egentlig er det et af de tætte designs, men jeg har lavet det her i den løse pasform for at få endnu mere stof her under armene. Og endnu mere sådan blusefasong, og så, jeg ved ikke, hvor meget du kan se, men så nederdelen eller underdelen af kjolen har jeg syet endnu mere ind, så den er blevet helt tæt. Og så får jeg den her kontrast, så det næsten ser ud som om, at det faktisk er en nederdel og en bluse, fordi der er så stor forskel på underkroppen og overkroppen. Men egentlig havde jeg købt stoffet bare til en bluse, men så ville jeg gerne have den forlænget, så jeg ligesom havde kjoleeffekt, eller fik en kjole ud af det, og havde den her nederdelseffekt med. Det var der så ikke stof nok til, hvis jeg skulle følge alle reglerne. Det har jeg ikke gjort, og i den her video der vil jeg vise dig, hvad for nogle kompromiser jeg har indgået, og hvad for nogle jeg ikke var villig til at indgå for at få lavet den her kjole alligevel. Så du kommer med her på håndholdt kamera på klippebordet, fordi så kan jeg nemlig vise dig hele mønstret her. Og jeg beklager altså, hvis lyden den svinger lidt, men min mikrofon er gået i stykker, og det her skal altså filmes nu, hvis du skal have lov til at se det, for kjolen den skal syes. Men det jeg er i gang med her, det er en kjole efter et af de her mønstre fra online-kurset om syning i levende stof, hvor mønstrene har flagermusærmer. Og det er altså de her ærmer, hvor det fylder lidt mere, hvor der er mere stof henover her. Og det gør, at mønsterdelene bliver meget brede, og derfor kan de ikke ligge over for hinanden forstykke og bagstykke, som de ellers normalt kan. Og det giver nogle udfordringer, når man skal til at have lagt stoffet op og have klippet de her mønstre. I det her stof, der er der endnu en udfordring, fordi der er en retning på stoffet. Så det er en jersey, som har ægkanten herude, og det vil sige, at strækket i jerseyen ligger på den her led. Så egentlig skulle det her stof have været foldet anderledes, end det jeg er endt med at gøre her. Egentlig så skulle det have været den her ægkant, der er blevet foldet ind over til den anden ægkant derover, og så skulle mønsterdelene ligge på den her led. Og det var faktisk også det, jeg havde gjort til at starte med. Men fordi at mønsterdelene er så store, det jeg så kunne få dem til, det var at ligge på den her måde med forstykket her, som vender den ene vej, og så bagstykket her, som vender den anden vej. Og jeg skal nok forklare dig lige om lidt, hvorfor mønstret er klippet over der. Og det er okay. Egentlig ville jeg gerne have haft dem begge to til fold, så den både var til fold her midt for, men også herude midt bag. Men det kunne så ikke lade sig gøre, fordi jeg har kun 1,5 meter stof, og hvis jeg skulle have haft det til fold, skulle jeg have haft i hvert fald 2,5 meter stof, måske lidt mere. Og jeg var så villig til at gå på kompromis i forhold til at så få en søm herude midt bag, og få den lagt op til den anden kant, så jeg kunne have forstykket til fold, og så bagstykket med en søm. Det var et okay kompromis for mig at indgå. Problemet er bare, at fordi der er retning i stoffet her, du kan se alle de her vinger, eller blade, eller fjer, eller hvad det er, de vender opad her alle sammen. Så det vil sige, at hvis jeg gjorde, som jeg har gjort nu, men hvor stoffet var foldet rigtigt, så ville de vende opad på forstykket og nedad på bagstykket. Og det var ikke et kompromis, jeg var klar til at indgå, fordi så,
så bliver forstykket og bagstykket meget tydeligt, meget forskelligt. Og det ville jeg synes var noget værre juks. Så det jeg prøvede på, det var at se, om det ville ændre noget, hvis jeg lavede en overskæring hernede ved hoftelinjen, og simpelthen klippede mønsterdelene fra hinanden, og syede dem sammen igen. Og det jeg håbede på, det var, at så kunne jeg have både forstykket og bagstykket til fold herude, og så have de her underdele her ved siden af, og så have sømme i dem, men ikke i overdelene. Det ville også have været et okay kompromis for mig. Det kunne jeg bare desværre ikke, fordi jeg kunne ikke have begge de her underdele til at være der, så det manglede jeg lige omkring 20-30 cm stof, for at den plan den lykkedes. Så jeg måtte i gang med at kigge på stoffet igen, og så fandt jeg ud af, at hvis man går herned og kigger på det fra den anden side, så er der stadigvæk fjer eller vinger, eller hvad det nu er, der egentlig vender den samme vej. Men når man ser på det på den her vinkel, så vender nogle af dem nedad, og nogle af dem opad. Og så giver det sådan nogle andre linjer i stoffet, som går på langs. Og så vil det, der vil stadigvæk være en lille forskel i forhold til forstykke og bagstykke, når jeg vender op og ned på det. Men den forskel er ikke lige så stor, og det bliver meget tydeligere med de her forskellige linjer i stoffet, frem for at alle fjerne vender den ene vej eller den anden vej. Så det er blevet mit kompromis, at jeg simpelthen har foldet stoffet den anden vej. Så i stedet for at folde den ene ægkant over den anden ægkant, så har jeg foldet det, så ægkanten folder her, eller flugter med sig selv. Så du kan se, det er den samme ægkant, der ligger her hele vejen op her. Og normalt er det altså virkelig ikke noget, man skal gøre, slet ikke i jersey, fordi normalt skal man bruge strækket, der er på tværs af stoffet. Men fordi designet her, det er så stort og løst, så satser jeg på, at det er okay, at jeg vender det, og så har jeg mindre stræk og bruger længden af stoffet som bredden i stedet for. Så det, jeg så har gjort, det er, at jeg har tæppet mønsterdelene sammen igen, eller i hvert fald forstykket. Tæppet det sammen igen, der var jeg klippet det over, og så fået forstykket lagt til fold, og så kan jeg vende bagstykket her på den anden måde, så det kan vende med toppen den anden vej her. Og så skal jeg lige have tæppet underdelen på bagstykket her igen, og have det lagt rigtigt op, så det kommer til at følge trådretningen på tværs, i stedet for trådretningen på langs. Og det er ikke optimalt, men i det her tilfælde, fordi designet er så løst, og fordi jeg reelt ikke skal bruge strækket fra det her jersey super meget, så vælger jeg det her kompromis, frem for at have op og ned på mønstret. Så bliver det mere ensartet, når kjolen den bliver færdig. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Jeg håber, du kan se, hvordan man godt kan indgå lidt nogle kompromiser undervejs i processen, og i både tilskæringen og også i designprocessen. Så et stykke stof kan blive til et bestemt projekt, selvom det ikke følger den oprindelige tanke 100%, så kan man alligevel få tingene tilpasset, så man kan få nogle rigtig, rigtig gode projekter ud af det, så stoffet kan blive til det, du gerne vil have det til at blive til, i stedet for bare at ligge og samle støv på en hylde. Så på den måde kan du måske få gang i noget af det stof, du allerede har liggende, og få tryllet det om til noget rigtig lækkert tøj, i stedet for at det bare ligger og samler støv på hylden. Så god fornøjelse med at lege med det, og få dig dine egne erfaringer med, hvad for nogle kompromiser du kan og vil indgå, og hvor det er bedre at følge reglerne. Så det kræver lidt øvelse, så det må du i gang med. Du må have en rigtig dejlig weekend. Vi ses igen næste fredag til endnu en fredagsvideo.